Halløj, og velkommen til. I dag spiller vi noget mere Unvaulted, som er stadig et rigtig fint game mode. Jeg synes dog stadigvæk, der mangler nogle pumps. Det er ligesom om, at man kun finder dump shotguns og sådan nogle enkelte charges en gang imellem. Men når det er squats, så det er sgu nogle gange lidt svært. Men vi fik en del wins alligevel. Vi spillede over 2 dage, sådan 2 aftener. Den ene dag, der ramte sejlen lidt mere end mig. Den anden dag, der ramte jeg lidt bedre. Så vi fik en del wins, og så fik vi nok også det mest scuffed win. Jeg har fået længe. Det er sådan, hvor der, vi har ikke set nogen før, der 15 tilbage, hvor vi løber rundt. Så er der et hold, jeg ved ikke, om jeg får nakket med alle sammen. Så er der en dør, jeg får ham rebootet, jeg fik no-scoped en masse med en hunting rifle, og ja, det ved ikke, det var bare, det var, ja, I må se det, det var et virkelig mystisk game. Som, ja, det var også et fedt game, for det er fedt at vinde, når det er scuffed. Det kan jeg godt lide, sådan det er sjovt. Så ja, stadig godt game mode. Det slår ikke close encounters, sådan det er blevet opdateret. Det var mega nice. Men det er bedre end solid gold, vil jeg sige. Ja, lad os komme i gang. En nok. Get destroyed. Hvad er en op med mig? Nok en anden. Nok en tredje. Lige mig lige ved. Nej, jeg fik ellers 3 af dem. Man har 10 HP. Jeg havde ikke flere skud i min nede. Jeg får 3 af. Hvis det var en, hvad hedder den anden SMG, der ligner den. Der er ikke en rapid fire. Eller der er ikke en, der er en rapid fire. Jeg ved, hvor svæver han. Wait. Fucking hacker. Nå. Jeg kunne se, der var en eller anden bug med, at man kan få helt hvide superhelteskins og helt sort superhelteskins igen. Men kan man det? Ja, jeg læste på. Ja, jeg ikke testet det, men det er noget med, at man skal ind på Discord og join en eller anden server. Nej, det er ikke. Nej, altså, det er en eller anden. Altså, det er sådan en kendt leaker, der har lagt det op. Destroyed. Oh, fuck. Jamen, så bliver jeg så skudt. Third party og andre. Ja, de er på mig. Ja, det er faktisk lidt særligt. Der er ikke mere. Ja, men altså. En guld lever. Den troede du lige, du kunne jøjne, hva'? Jeg prøvede. Ja, det kunne jeg da se. Cracked. Ja, du. Det er som om den der RPG der. Men jeg ramte ham med den. Nå, okay, nice. Du har mig. Edit. Yeah. Det var da også meget lidt. Men han livet. Ja, så. Ja, han smitter nok ikke lige nærheden. Det er et problem med det game mode her, udover at der er ikke nok pumps. Det er svært at vælge til, hvad der fandme vil have med. Hvor lander han? Møder på en. Han har en pump shotgun. Han overlever med 1 HP. Ah, men altså. Oh. Han er oppe. Jeg er gået ned. Ah, så må de da putte så meget lortigt. Ja, jo, det er rigtigt. Ah. Jo, noget i den stil. Men det er vel også kun en uge, der med det der Spider-Man. Og så. Nej, det er kun en. Og så den sidste uge, det er sådan noget, hvor de altid laver, hvor at alting er billigere, man køber. Og man kan få brugt sit guld. Ja, præcis. Exotic våben only. Altså, jo, problemet er bare, at den ene shotgun der, det er noget, der får mig til at dø af fall damage. Så, jamen, det er lidt det, at jeg siger til mig selv, det skal jeg gøre, men så glemmer man det lidt i situationen. Ja, dog ved jeg ikke, så er det kun der boomsniper. Så er det den der. Og der er six shooteren. Ja. Jeg ved ikke, om det er andet. Er det det? Jeg tror, jeg. Man mangler lidt en SMG en eller anden. Jeg bliver flippet. Cracker ham den ene. Ja, han kan også komme med. Og så render han ind i min box, selvfølgelig. Kan jeg få lov til det her? Hold ham. Nice. Godt. Lad lige være, mate. Han cracked for mig.
men det er... fortjent. Nå. Jeg hopper ned og henter det der ene drop, der. Okay. Og bare så bruger bøsse af, hvis jeg ikke har med vand. Nej. Nej, det gør jeg ikke. For helvede, sejleren, det er fandme typisk, det der. Du skal lige bygge en til, Altså, der er sådan flint nok, hvis det ikke er helt galt. Men det er også... det er faktisk lidt clown moment, det der. For den rift, der er nogle folk, så er de sikkert deroppe nu. Han vil ramme ham der, right? Nej, den ramte lige over. Okay, nok... Ej, det var et front. Nej, okay, jeg fik... Det var... Jeg ramte bare en kylling. Han kommer med RPG. Nice. Okay, det er squad 2, så. Eller... Trio. Så er der tre mand deroppe. Der er en shadow et eller andet sted. Det er også nummer 3. Ja. En med shadow. Nice. Cracket. Nok. Nice. Først der bare lige. En dog. Nice. Nu er det også nu. Jeg kan ikke. Åh, jeg tror, jeg skulle have nakket. Okay. Det var godt, du poppede op, fordi jeg fatter ikke en til sidst. Det var bare folk, han er død. Yes, super. Nice. You have been banned from Fortnite. er det lidt trist i hvert fald, hvad? Skal du sige? Press to join. What the fuck? Så... Yeah. Så det virker? Okay, du tør? Okay, yes! Yeah. Det er så... Ja? Ah, man, he got fucked up. Hacker. Det er det, man lidt bliver smidt ud, ikke? Så... Det gode ved det er, så har jeg en titel, hvis det er. Ja. Så får jeg noget ud af det. Det er det, jeg håber på, at det er... At du bliver permanent blandet. Det er simpelthen det, vi håber på. Super. Okay, nice. Dem savner jeg også i et normalt spil. Nogle gange er de dejlige, vil jeg sige. Andre gange. I solo er de faktisk rigtig dejlige. Ja, der er de bedst. Ej, i solo der er de faktisk rigtig gode. Jeg kan ikke lide Medus. Jeg vil ikke lide, hvad det er. Det er ligesom, at ja, det er lidt jeg ser nogle gange. Kommer en AIDS. Det er så hyggeligt. Og nej, ja. Altså, kan de der next, der ja, så kommer jeg, vi launcher. Fordi det er helt hold, er det ikke? Okay. Jamen, det er lidt det. Okay. Ja, det er fandme uheldigt. Ja, det er ligesom om, jeg havde callet den lidt før. Low. Meget low. Nice. Samme skin på. Det var også kun nok. Ja, det var... kommer der ind mere? Ja, du må bare... Er det også samme skin? Fuck, he's shotgun selvfølgelig. Ham den 91. Men han holder bare i bunden, ham her. Det går jeg lige. Jeg har jo sikkert ikke en bug der med. Han er så low! Hvor han heldig! Altså, jeg hader det spil. Han er så low. jeg har en selv. Kæft, det går godt. Okay. Jeg får så mange dumme fake hitmarkers på folk. Hvorfor får jeg fake hitmarkers? Jeg hader det spil. Jeg kan godt mærke, at jeg skal ikke spille med jer. Holy shit. Det var bare en ny ting. Jeg har fået fake hitmarker med Infinity Rising mindst 4 gange i dag. Hvis han ikke first endnu, vel? Nice! Oh my fucking god. Ja, altså hvis jeg måske blev restet eller rebootet en fjerde gang, så kunne det være, at jeg havde været med. Okay, det er skuffet lige nu, det er evigt. Bare prøv at holde inde med den der, når der er nogen. Kræver lige at få øje på en. Der kommer op i tanken.
Holy shit. What the fuck? Yep. What? Yep. Bedste våben i spillet? Christian Mark. Bedste våben i spillet. Der er en derovre. Nok en. Havle en. Nok en til. Nice. Okay. Okay, den er jo fucking bedst. Det er livet. Jeg tror, det var han er nok. What the fuck? Hvad er det, han laver? Der glider han alone. En til to. Okay, det står røget. En til to. Nice. Det er jo ikke fordi, vi forlanger godt loot. Vi forlanger bare en pump. Altså, om den er grå, det er ligegyldigt. Bare din pump. Helt præcis, fordi de gange må vi have haft en grå pump, der har vi vundet games. Ja. Eller en af fra. Ja. Er det båden det der? Det er det vel. 21 cracker. Pas ud. Og den ene. Han er knocket. Der er en der bag. En armt under skjold heroppe. Hvad sker der? Der er en crack. Der er mere end en. What? Hvordan er han ikke død? Ja... Jeg kan have 120. Undskyld, hvor hvad? Der kommer flere nu. Her er jeg en rift. Kan jeg rift dig med? Undskyld, hvor hvad? Får man mere liv af de der ting? Jeg fandt ikke, hvad der skete der. Der var rigtig mange hold. Savnede lidt det der close encounter. Det var så meget grinere. Ja, det var fedt. Der kunne man få gode pumps. Yep. Man kunne ikke blive third party på samme måde, fordi folk kunne stå på afstand og third party. Ja, præcis. Det var altså bare et godt game. Og det har jeg aldrig nogensinde sagt om close encounters før, for det plejer at være lort, men det var faktisk ret godt. En heavy sniper! Nå, jeg troede det var en god pump. Nej, så havde jeg været endnu mere glad. Jeg er mere end en, right? Ja. Jeg er heavy shot. Oh fuck, 160 på den ene. Han er bandage på solen, en bitch. Ham den ene er heavy shotgun. Jeg er dum. Hallo? What? Der kommer også en herinde. Hvad? Man nok. Ja, der er en under. Nice. Cracked. Han launcher. Det er bare wrestling. Nej, fuck. Nu er det ikke, tidspunkt, der sucks. Nej. Not the time. Han er. Hvordan? Jamen, jeg ved det ikke. Men... var det efter os? Eller var det nogen... Ja. Ja, det er... det man har lyst til nu. Det er bare fedt, at det skal rip. Ja, der kommer også mig. Den ene vil jeg var efter. Fucking hell, man. Det var vi egentlig om. Jamen, altså, hvad fanden? Det er et helt hold. Jamen, vi skal finde nogle andre at lande på. Ja, det er vi nødt til. Ellers bliver vi dræbt. Kan vi lande på slurpstokken måske? Jeg kan stadig se den, men den kan selvfølgelig fjerne. Jeg tror, vi er nødt til at lande på nogen hernede, rigtig. Bare opfækken. Ah, han er 1 HP. Ja, jeg har recharge på. Fed. Nej. Hvad har han der chef? En grøn lever. To chilisplads, hvis den kopper ind. Som ikke dør. Okay, så det er den gamle heavy shotgun. Men er det? Ja. Det er ikke den der no-scope ting der? Nope. Det er nice. Ja, både og. Jeg kan faktisk meget godt lide den nye. Hvor fanden har jeg fjertet? Hvis vi sætter nogle bokser inden, så kan vi bare double snipe. Ja, det kræver også, at jeg rammer. Det herovre. Ja. Jeg står helt stille. Hvad er det? Ja. Ej, jeg troller altså. Ej, nej. Close one. Der er du woodfaken. Ja. Der, 3. Ja. Nok. Nice. Patter. En dog. Nice. Han er en top med en jetpack. Det er dit gæld. Ja, det siger du. Det går, at jeg skal bruge din hjælp alligevel. Jeg går lige lidt ned. jeg bouncer lige. No scope 100. Nice. Åh, jeg kan ikke ham. Nej, kom til, jeg bliver selv. Og... Leaf, tror jeg.
Hvor er der? Men han er oppe. Ja, han har jo det dumme jetpack. Hvor er du? Her er valgt at dræbe. Ja, muligvis. Og så er jeg bare skal på at ramme ham. Kom lige lidt ned. Jeg har det selvfølgelig ikke engang. Cracked. Yeah. Nå ja, han har sgu et jetpack. Ja, du er måske ikke det smarteste play i verden. Det vil jeg give dig. Yeah. Jeg har lige kastet vinder for os. Bare roligt. Ah, det er throw, kæmpe throw, hvis det er. Sådan, tak. Ej, det var det største grief længe. Vi har bare sagt, han er en gamer med en jetpack. Han har en jetpack, han har en jetpack. Og så spiller du bare, nå ja, han har en jetpack. Fucking hell. Ej, det var lige ved rigtig galt. Jeg har ikke rigtig noget spam med, jeg har den her. Det. Hvor meget stil er den her, der med team? Åh, oh, ja, og så lidt til mig også. Meget til mig også, what the heck? Kan jeg få nogen lige matche det? Er den meget hurtigere? Nej, ikke rigtig vel. Den er meget hurtigere. Ja, yeah, nej, ikke rigtig. Det var jo nok et skam. Det var, der var ikke noget. Jeg kan ikke være en shot, kan du stå. En rift. Altså, det er en shotgun, men jeg beholder stadig den her. Du fik en eller anden shotgun, som du fik dig. Ja, det skulle måske være lidt mere specifik. Ja, fire dog. Cracket den ind. Måske. Jeg skulle have crawlet den, kan man sige. Hvad? Ja. Okay, faktisk meget godt, at have en ballon den her. For du havde han et chili splash. Så er det. Ja. Det kan godt være, at jeg lige skulle gå væk. Faktisk. Her er det. Jeg ved ikke, om der er vejen frem der, faktisk. Jo, det er så godt. Okay. Det minder du, hvad er. Ej, jeg savner honning, hva'? Wait, der er blivet med den. Det er ikke meget for hjælpeholdet. Hør, fuck at det er nogle andres væg der. Trust. Jeg ved en ikonen, ikke? Så er det bare, så er de bare bedre spiller. Så har de bare nogle nævn. Ja, yeah, yeah, true. Det er fandme vildt. Det er det faktisk. Grot the gaming, det er så lækkert. Ja, jeg er næsten bedre nu. Der er lige med en. Han er launch. Han er for noget skjold. Han er RPG, ikke? No scope. Bedre. Yep. Mere input. Åh, ikke ramme. Hej. Ja, så er det ligesom om, du er ikke så god plan alligevel. Jo, jeg har ikke. Jamen, det her er en minigun. Jeg har ikke. Jeg er en minigun og en LMG. Mate. Hvad fanden? Okay. Og ja, han er en mystisk spiller. Jeg kommer op til dig. What the fuck? Han har en LMG og en minigun. Altså, hvem har det? Men var det den samme spiller, eller hvad? Ja, det er den samme, ja! Det er voldsomt. Jamen, det er det virkelig. Ja. En død. Nice. Så har man minigun. Nice. Power. Han har ramt 31, det var ikke meget. Hoppe ned, hva'? Jeg har bounce pads, hvis det går galt. Er der en oppe? Cracked. Er den helt oppe? Ja. Vi går op, ikke? Ballonger.
Han ramte 100. Han har brugt noget healing. Jeg er oppe. Han er oppe. Nej, ikke. Nej, bombede en sådan noget. Jeg er tilbage der. Jeg tager bomben nu. Jeg har splashes. Jeg popper bare en. Du mangler. Jeg mangler. Trække. Kom her. Men jeg... Oh my god. Oh, what? Jeg chiller her. Hvor er du henne? Hvor der? Ligger lige her. Jeg no-scope en i hovedet igen. Han prøver måske at heal derovre. Ja, ja, ja. Tænker nok. Jeg er ikke mad slow. Nå, jeg kommer. Jeg går ned. Der er en her. Der er to i min box. En død. Kan du se? Ej, to død. Ej, og to tilbage. To tilbage. Her. Mange mad? Ja. Og wood her. Thank you. Jamen, pludselig op her. Ja. Nej, pas på, pas på. Du dør. Nej, der gør det. Der gør det. Men jeg er nu. Der er ingen nye på. Stå. Hvad er det her game? Nej, PG stadigvæk. Ja. Jamen, pludselig op her. Ja, jeg bare gør det. Jeg prøver at skille. Åh, oh, der gør jeg ikke mere. Det er fint. Han er ude i zonen. Men er han? Ej, hvad fanden foregår der? Oh my god. Hvad er det game der? What? Holy shit! Det var, altså det er det mest scuff game og det fedeste game jeg har haft. Yep. Altså virkelig. What? Holy shit. Ej, ja, det strider folk på den hunting rifle. Yeah. Ham der, der flintnokkede dig. Ham med, der nu skulle vestjer der også. What? Oh my god. Ej, det var voldsomt.